KB-film er kommet op til Dybbøl, banket til Dybbøldagen, 155 år for de faldende metaller og grænsenedlæggelse. Rigtig hjertelig velkommen til alle til markeringen af stormen på Dybbøl den 18. april 1864. Vi er i dag samlet her
for at mindes de faldne soldater i slaget på Dybbøl i 1864 på begge sider af fronten. Og det glæder mig, at vi fortsat er rigtig mange mennesker, der her 155 år efter stadigvæk møder op og deltager i nedlægningen af kranse, af blomster, for at mindes de soldater, der gav deres liv i kampene for friheden. Jeg vil gerne udtrykke min yderste og hjertelige tak for, at I møder op her i dag og deltager i denne begivenhed. Jeg vil også godt udtrykke en tak til alle de fanekommandoer, der står her bag mig. Rigtig mange faner, der er med til at udtrykke den samhørighed, vi er, men også den opbakning, der er fra hele landet i forhold til markeringen her på Dybbøl. Jeg vil gerne takke alle, og der er mange faner bag mig, for jeres store trofasthed i år efter år at deltage her. En helt særlig tak vil jeg gerne rette til vores tyske kolleger fra foreninger og fra Bundeswehr. Det gælder Landeskommando Schleswig-Holstein, repræsenteret ved Oberst Ralf Bündler, der i år stiller med et fanekommando på Dybbøl Banke. Og endvidere vil jeg også gerne sende en særlig tak til Freundeskreis Arlen og Soldaten for igen i år trofast at deltage i mindehøjtideligheden og for det gode samarbejde om den fælles dansk-tyske mindehøjtidelighed her på denne dato. Der skal også lyde en stor tak til bypræsidenten i Flensborg, hr. Hannes Fyrik, og til borgmesteren i Sønderborg, Erik Lauritsen, for at I ligeledes traditionen tro deltager i denne vigtige mindehøjtidelighed. Endelig vil jeg takke de deltagende fra Volksbund Deutscher Kriegsgräberfürsorge og fra det danske Forsvarsministeriets krigergravtilsyn for jeres store arbejde med at vedligeholde de mange krigergrave, der er her i området. Og tak, fordi I igen i år deltager og lægger buketter her ved gravene på Dybbøl Banke. Og en sidste tak, inden jeg går i gang med selve talen, skal rettes mod de ildsjæle, der år efter år bruger tid, krudt og kræfter på at få samlet os alle her og få lavet et rigtig godt arrangement. Det er de frivillige hjemmeværnet, her særligt Jens Peter Rasmussen og Leif Larsen, som skal have en stor tak for den indsats, der er ved at sikre det arrangement, så vi i bund og grund aldrig glemmer de ofre, som vi i dag står og mindes. Når vi i dag er samlet her på Dybbøl Banke, er det for at mindes. For at mindes de soldater, der kæmpede og faldt i 1864. Vi husker, om ikke andet så det, så kan vi læse om deres indsats. Vi kan tale om deres indsats, og her i dag kan vi vise respekt. Uanset om de var danske, om de var tyske, eller om de var andre nationaliteter. Tidligere morgen den 18. april 1864 indledte preussiske soldater et voldsomt bombardement mod de danske styrker her i Dybbøl. Lige her, hvor vi står, blev der udkæmpet en blodig og ulig kamp. Men J.P. Hansen fra 16. regiment, der efter slaget beskrev, hvordan hans kammerater lå i huller og grøfter med hele læs sprængte jernstumper i den gennempiskede jord under en helvedes larm af hylende og brummende granater. Jeg vil nu prøve at bringe vores tanker lidt tilbage til 1864, hvor I skal forestille jer, at der fra den danske sides vedkommende ligger ca. 5.000 soldater i stillingerne her omkring os på Dybbøl Banke, og 6.000 soldater i reserve bag stillingerne ned mod Sønderborg i Brohoved omkring Sønderborg. Disse ca. 11.000 trætte og udmattede soldater stod over for 37.000 veludrustede og veludhvilede preussiske soldater. Klokken 4 om morgenen den 18. april, der indleder de preussiske styrker et massivt bombardement af skanserne her på Dybbøl. 8.000 granater falder i løbet af perioden fra klokken 4 om morgenen til klokken 10. Det er rigtig mange granater, og det er et heftigt bombardement.
Klokken 10 afløses bombardementet af et øjeblik stilhed. Et øjeblik stilhed, hvor man hører lærken, hvor man hører de ting, der må være i naturen, som vi også hører, når vi bare siger stille nu, og bare lytter i 2-3 sekunder, lytter til stilheden, lytter til fuglene synge. Den lyd hørte de soldater, der lå i skansen også, inden det gik løs. Klokken 10 blev stormen på Dybbøl indledt, og angrebet blev gennemført i 3 bølger. Første bølge, der var det 10.000 soldater, der angreb. Derefter yderligere 10.000 i anden bølge, og til slut en reserve på 17.000 mand, der var klar til at angribe. Og når vi ser på skanserne omkring os, så den første skanse, der faldt 3 minutter efter stormen blev indledt, og det var skanse 3, der faldt som den første. Herefter 10.05, der falder skanse 5. 10.06 falder skanse 1, der ligger helt nede ved vandet. Klokken 10.10, der falder skanse 2, som ligger på bagdraget hernede. Og klokken 10.13 falder skanse 4. Cirka klokken 10.30 bliver et modangreb iværksat for at prøve at undgå en omringning af hele vores forsvarslinje, men modangrebet mislykkes. Det betyder også, at klokken 10.30 falder skanse 6 og 7 her omkring os. Klokken 14, der har de sidste danske soldater, der er de kommet i sikkerhed, dem der var levende, på Als. Og klokken den 19. april 1864 indgås der våbenhvile, så de sårede kan reddes og de døde kan begraves. Mange danskere begraves i massegrave her på Dybbøl Banke, og rigtig, rigtig mange mistede deres liv, og det officielle tal er 379 danske soldater, der mister livet i netop slaget her. Efter krigen kommer soldater tilbage til deres hjem med de påvirkninger, både psykiske og fysiske, de har af krigen. Datidens arbejde med veteraner var mangelfuldt, måske ikke eksisterende. Bringer vi tankerne tilbage til dagens Danmark, i hvor er det, vi har soldater i dag? Jamen, så har vi soldater langt fra hjemmet. De er med til at løse internationale konflikter ude i verden. Men i bund og grund er opgaven den samme. Soldater yder deres, så vi herhjemme kan leve trygt. De løser deres opgave under vanskelige vilkår, og de fortjener vores dybe respekt og taknemmelighed, dengang som nu. Jeg vil gerne vende tilbage til veteranarbejdet. Veteranarbejdet i dag kan som sagt slet ikke sammenlignes med det, der måske slet ikke var i 1864. Og i dag ser vi rigtig mange myndigheder, rigtig mange organisationer gøre deres for at støtte veteraner efter hjemkomst. Er det nok? Kan vi gøre mere? Er måske værd at reflektere over en dag som i dag. Jeg tror, vi kan gøre mere. Jeg tror rigtig mange af os, vi har ressourcer. Personligt prøver jeg som chef for hjemmeværnet i Syd- og Sønderland at skabe rammer, hvor veteraner mødes. Jeg gør det i de rammer, jeg kan levere. Det er at tage på skydebanen, gennemføre nogle ganske gemene skydninger, men det er der, hvor veteraner faktisk føler dem selv hjemme og føler, at de kan tale frit og have det i bund og grund hyggeligt og mødes på tværs. Men er der andre muligheder? Det tror jeg, der er. Jeg tror, at de der muligheder og ressourcer, der vil jeg mene, der er også et ansvar. Et ansvar til at støtte op om veteranarbejdet. Og det kan være alt lige for oprettelse af gåhold, nogle folk, der bare går nogle ture en gang imellem, til at lave spilaftener, jeg hører om, at man laver i Kolding blandt andet, til at udnytte en ledig time i den lokale hal, til at mødes, svede, måske have det sjovt, og få tankerne på noget andet. Her senest talte jeg med en naturvejleder på Rømø, som også sagde, at han var da også frisk på at vise veteraner rundt, hvis det var det, det kom an på. Så jeg tror i bund og grund, at rigtig mange af os har nogle muligheder for at give en ekstra chance, for at give en ekstra del af vores tid,
til også at støtte dem, der måske er blandt de lidt mere sårbare grupper i vores samfund. Vi har ressourcerne i Danmark, både som enkeltperson og organisation. Vi har et ansvar. Jeg vil nu vende tilbage til, hvad er det så nederlaget i 1864 betyder for os. Jeg er helt sikker på, og jeg kan mærke i dagligdagen, jeg kan mærke det her i dag, at 1864 er helt afgørende for den nationale selvforståelse her i Syddanmark. En gammel trussel resulteret i en stærk nationalfølelse, som bredte sig i hele befolkningen via foreningsliv, højskolebevægelser, møder i det skjulte, men i hvert fald en masse danskhed, der blev bibeholdt. Hvad ud af tabes, må ind af vindes, skrev digteren H.P. Holst efter treårskrigen i 1848-50. Men mottoet kan også udmærket benyttes om den danske nationale ånd, der greb landet efter nederlaget i 1864. Danskhed var i højsædet, og alt dansk var godt. Vi er her i dag for at mindes de faldne på begge sider. Soldater, der dør i kamp, bliver ikke glemt. De bliver husket, fordi de betalte den højeste pris af alle deres liv. Det er derfor, vi i dag højtidligt holder denne dag via et fælles dansk-tysk arrangement. Det er og skal være en højtidlighed, der minder os om vores ligheder og ikke om vores forskelle. Vi skylder at tage vores fælles historie alvorligt. Og når vi mødes i dag for at markere den 18. april, så gør det med en ukuelig tro på, at vores frihed er værd at kæmpe for, dengang som nu. Tusind tak for opmærksomheden. Vi gennemfører nedlægningen af kranse og buketter i fire faser. Først lægger Rosalind Claus Klaris og Oberst Ralf Güttler henholdsvis en krans fra hæren og en krans fra Landeskommando Slesvig-Holsten, og det foregår i gravstenen her lige bag ved mig. Efter lægger borgmester Erik Lauritsen fra Sønderborg Kommune og samtidig hermed statspræsident Hannes Fuhrig
Staatshaupt samt Stadtpräsident, Kreispräsident Ulrich Brüggemeier den Kranz mit Sammelstehen her bei mir. Das gut. I tredje fase lægger vi kranse ved alle fire gravsten bag ved mig samtidig. Ved gravstenen lige bag ved mig lægger oberst Christian Arielsen, præsident for de danske soldaterforeningens landsråd, en krans. Ved P28, det er den længst ude, lægger major Tobias Tesch en krans fra hæren. Ved samme gravsten lægger herr Hans-Dieter Samson og herr Thomas Krass en krans fra Freundeskreis Adeln og Soldaten. Ved gravsten D100 lægger herr Leif Larsen en krans fra hæren. Og ved samme gravsten lægger pensioneret oberst Ole Køben en buket fra Forsvarets Krigergravstilsyn. Længst nede lægges en krans fra hæren af oberst Lars Mauritsen fra Haderslev og en buket fra Volksbund Deutscher Kriegsgräberfürsorger ved fru Ringelmann und herr Harald Rebmann. Værsgo. I fjerde fase lægges der en buket af Køfhauserbund Schleswig-Holstein ved herr Dieter Griebel og Hans Bulischek. Det er ude ved den fløj. Og her på den side lægges en buket fra Garderforeningen for Alts og Sundeved ved herr Erik Mikkelsen. Længst nede lægges en krans fra de danske forsvarsbrødre Sønderborg-afdeling ved Werner Kallesen. Værsgo. Og som det sidste lægger formanden for den selvejende institution Dybbøl Mølle og for historiecenter Dybbøl Banke, Jens Peter Rasmussen, en buket ved en lige bagved.
Tak for det. Vi vil afslutte vores mindehøjtidelighed her på Dybbøl Banke ved i fællesskab at synge den sang, som jeg håber, I har fået udledt. Vi synger den på dansk og tysk samtidig. Om mig, du søde Mille, eller om lige bare mig, und mig. Så vil jeg blot slutte her på Dybbøl Banke med at sige tusind tak for jeres deltagelse her i dag. Brug dagen til at reflektere. Brug dagen til også at tale om, hvad der er sket her på Dybbøl Banke, for dem, der ikke var her i dag. Men gå også ud og tale om konflikter, om hvad der nu sker i verden omkring os. Også med vores yngre i vores befolkning. Det fortjener den indsats, der har været i de sidste mange, mange år tilbage i alle de krige, der har været. Tusind tak for i dag. I aften kl. 19 er der en mindegudstjeneste i Mariekirken, hvor vi ligeledes på samme vis vil mindes dagen i dag. Tak for nu. Thank you.
Her står vi og kigger ud over nogle af skanserne. På toppen er en af skanserne med udsigt over mod Dybbølmølle.